Det var så en super jagtdag her i januar. Efter en formiddag nede i skoven, hvor det ikke gav ret meget, men en fantastisk flot formiddag, så kørte jeg herned forbi skovkanten, og der gik en hel del rådyr. Så det her lille lam her, det har måttet lade livet, og skal nu blive til noget rigtig god mad.